Hej, er det velkommen til denne video? Ja, vi har kørt energidriktester hele ugen, men det er den sidste, så og så kommer der en igen næste uge. Kun en. Men vi skal teste den her. Den her lyserød monster. Pimple Punch. Prøv at vinde, du kan smage først. Jeg smager den. Ja, nu skal vi til at åbne Pimple Punch. Ja. Om det er sådan en her. Prøv at, hvad er din yndlingsmonster egentlig? Min er den der mango der. Hvad er din? Det er faktisk også min samme mango. Mango er min favorit, men nu skal jeg lige vurdere den der først, før jeg kan sige, hvad helt konkret afgørelsen er. Så jamen, skål. Det smager ligesom himbeerjuice-agtigt. Gør den det? Det skal jeg smage. Ja, lidt af hembær. Sådan en rigtig god hembær. Frisk. Fersken også. Så jeg vil sige, den her, det ligger på en flot, flot tur. Ja. Men den slår ikke mange gange. Ja. Det kan lige så godt lukke. Fra 1-10, hvor meget vil du, fra 1-6, hvor meget vil du give den her? Der vil I nok give en 4-tal. Jeg vil give den en 5,5. Altså sådan en okay monsterskala. Jeg vil mange gange den fra 6. Det er 100. Enig. Ja, men den det får måske 5,5. Den vil jeg give en 5'er. Den er god. Ved du hvad, så får du den der i stedet for. Den pis gider jeg ikke drikke mere. Præcis. Vi ses alle sammen. Tak fordi du så med. Vi ses.